Først kan vi vise her, at man kan skrue op og ned for lysstyrken ved at dreje på den her knap. Eller man kan gøre det samme med den anden, hvis man vil gøre det. Så kommer ud på et. Så trykker man her for at komme ind. Når man skal vælge i menuerne, så kan man køre baren op og ned ved at dreje på knappen her. Eller hvis man hellere vil bruge den anden hånd, så kan man køre op og ned med knappen herover. Når man skal vælge, så trykker man på en af knapperne. Knapperne de er alle sammen trykknapper. Og den, der man normalt vælger med i menuerne, det er den midterste knap her. Nu går vi ind i Align-menuen. Her kan man så se, at der er tre mulighed for at vælge tre Align-stjerner. Vi vælger den første. Så kan man vælge, om man vil have klare stjerner, eller man vil indsætte nogle koordinater. Vi vælger klare stjerner her. Og så går vi ind i den liste, der hedder navngivende stjerner. Og så kan vi gå ned og finde en stjerne, og vi kan prøve at tage Arcturus. Vi vælger Arcturus. Nu kommer vi så ud i vores driftsskærm. Og i driftsskærmen, der kan man bevæge teleskopet. Og det vil sige, nu drejer man på knappen, og så begynder monteringen at køre. Således man så nu kan køre over på Arcturus, som man valgte som stjerne før. Man kører i den ene retning, og man kører i den anden retning. Og hastigheden, man kører med, den afhænger af, hvor meget man drejer på knappen her, så skruer man op og ned for hastigheden, så hvordan den kører. Vi kører ned på 0. Nu har vi centreret stjernen, og så trykker man OK herude. Og så er man alignet på den første stjerne. Så går man ned og vælger stjerne nummer 2. Og går ind igen i klar stjernelisten. Og så kan vi prøve denne gang at gå ind og vælge en via et stjernebillede. Og vi kan prøve at tage for eksempel i Orion. Så kan vi gå ned her, og så kan vi vende ned til Orion her. Og der har vi for eksempel Alpha Orion Betelgeuse. Så vælger vi den. Så kører vi over på den. Og når vi er kommet derover, så trykker vi OK her.